Så halv fem. Jeg ligger ved at falde i søvn. Jeg prøver at se Star Trek, men jeg kan ikke holde mig vågen. Jeg ligger og ser YouTube om nye spil, der kommer. Næste år kommer mange rigtig super flotte spil. Jeg kan ikke køre det på det gamle computer, der jeg glemt at drikke det her. Der er stadigvæk 30 grader, eller 31 så. 31. Så tager jeg lige en mundfuld koldt yoghurt. Så med at uploader det her, når solen er gået ned en gang. Jeg er før til at komme halv fem. Så det er der ved at være derhenne af. Jeg skal lige 2 timer mere, eller 2-3 timer. Så skal jeg ikke sove nu, fordi jeg skal ikke sove efter. Så på cykel ned og spise sådan en pizza med kebab. Så er der simpelthen for varme, så skal jeg droppe af. Lad os drikke noget koldt yoghurt. Ugh.